Du kender den. Halvtomme flasker, brudte løfter og en hylde, der aldrig bliver tom. Der er et gammelt ordsprog om alkohol. Den giver dig ikke svar, men den får dig til at glemme spørgsmålet. Du har en hylde. Måske ikke en rigtig hylde. Måske er det en skuffe eller en pose under vasken, eller det sted på badeværelset, du ikke åbner mere. Der står noget derinde. Halvtomme tuber, cremer med løse låg. En flaske, du købte, fordi den lovede noget, og som du brugte 3 gange, fordi den ikke holdt det. Du erstattede den med en ny. Den nye virkede i starten. Det er ikke tilfældigt. Det er en forretningsmodel. 198 milliarder dollars. Så meget er det globale skincare-marked værd i 2025. Det vokser hvert år. Ikke fordi folk får bedre hud, men fordi folk bliver ved med at skifte produkt. Kvinder bruger i gennemsnit 5 produkter på ansigtet hver dag. 74% bruger mindst 3 om morgenen. Og når noget stopper med at virke, køber de nyt. Ikke fordi de er dumme, fordi systemet er bygget til, at de skal. Tænk over det. Hvis produkterne virkede permanent, ville industrien skrumpe. Det gør den ikke. Den vokser med milliarder hvert år. Min mors søster havde dårlig hud. Det vidste alle i familien. Hun prøvede alt, der var at prøve dengang, og det var ikke meget. Hendes generation havde ikke 10-trinsrutiner. De havde sæbe og håndcreme. Alligevel kæmpede hun, og hendes datter kæmpede, og hendes datter kæmper stadig. 3 generationer. Ingen af flaskerne gav svaret. Måske fordi flaskerne aldrig var designet til at løse problemet. Måske var de designet til at få dig til at glemme spørgsmålet. Den koreanske 10-trins hudrutine blev ikke opfundet af koreanske kvinder. Den blev opfundet af det amerikanske magasin Into the Gloss i april 2014. Charlotte Cho, en koreansk-amerikansk skønhedsekspert, sammensatte en billedskøn rutine, lagde den ud, og internettet eksploderede. De fleste koreanske kvinder følger ikke 10 trin. Dermatologer kalder det overkill, og et stigende antal hudlæger diagnosticerer nu Cosmetic Intolerance Syndrome. Hud, der er blevet reaktiv, fordi den har fået for mange produkter. Huden blev ikke bedre af 10 trin. Den blev forvirret. I 2026 taler dermatologer om skinimalism. Færre produkter, mere målrettet. Mange patienters kroniske hudproblemer, vedvarende akne, konstant følsomhed, rødme, der ikke vil forsvinde, stammer ikke fra mangel på pleje. De stammer fra for meget pleje. Det er ikke nyt. Det er det, din mormor vidste. Hun kaldte det bare ikke et fancy navn. Og det her er ikke en produktserie. Jeg sælger sæbe. 6 slags. 89 kroner stykket. Jeg har ikke en creme. Jeg har ikke et serum. Jeg har ikke en hudrutine med 7 trin og en app. Det er ikke fordi jeg ikke kan. Det er fordi jeg ikke vil. Jo flere produkter, jo flere ingredienser. Jo flere ingredienser, jo flere triggers. Jo flere triggers, jo mere reaktiv hud. Jo mere reaktiv hud, jo flere produkter. Karusellen kender du allerede fra håret. Den kører også på huden. De næste 5 indlæg handler om, hvad din hud faktisk gør, og hvad der sker, når du lader den gøre det. Du kan stå af når som helst. Ingen dømmende blikke. Men hvis du bliver, så stiller vi spørgsmålet. Det flaskerne fik dig til at glemme. Din hud er sur. Det er ikke et problem. Det er hele pointen. Det usynlige lag, der beskytter dig, hedder syremantlen. Overfladen af din hud har en pH-værdi mellem 4,1 og 5,8. Gennemsnittet ligger omkring 4,7 til 5,0. Det tynde, usynlige lag af talg, sved og fedtsyre, der dækker huden, hedder syremantlen, acid mantle, og den er dit immunsystems første vagthund. Din hud er dækket af bakterier,
Milliarder af dem. Det er ikke klamt, det er design. Staphylococcus epidermidis er den gode. Den trives i surt miljø, pH under 5,5. Den producerer antimikrobielle peptider, der holder patogene bakterier nede. Den er en del af hudbarrieren. Staphylococcus aureus er den farlige. Inflammationer, infektioner, bylder. Den trives bedre i neutralt til basisk miljø, pH over 6. Syremantlen favoriserer den gode og hæmmer den farlige. Det er simpel biologi. Sæt det rigtige miljø, og de rigtige organismer dominerer. Hvad gør alkalisk vask så ved syremantlen? Traditionel sæbe, inklusiv min egen, har en pH på 9-10. Det er basisk. Når sæben rammer din hud, hæver den hudens pH med op til 3 enheder. En hud, der lå på 4,7, ligger pludselig på 7,5. Det varer op til 90 minutter. I de 90 minutter har Staphylococcus aureus bedre vilkår. Syremantlen er midlertidigt forstyrret. Hudbarrierens lipider er delvist opløst, og huden bruger tid og energi på at rebalancere. 1 vask om dagen. Huden håndterer det. 2-3 vaske. pH når aldrig ned igen. Syremantlen er kronisk forstyrret, og SLS gør det værre. Sodiumlaurylsulfate, det mest udbredte tensid i industriel sæbe, shampoo, tandpasta og rengøring, gør mere end at hæve pH. SLS stripper lipider fra stratum corneum, det yderste hudlag. Lipiderne, ceramider, kolesterol og frie fedtsyrer er det kit, der holder hudcellerne sammen og fugt inde. Uden dem åbner barrieren. Fugt slipper ud, irritanter slipper ind. SLS reducerer også ekspressionen af profilakrin, forløberen til filakrin, det protein, der er afgørende for hudbarrierens integritet. Mindre filakrin betyder svagere barriere, og det sker allerede efter 6 timers eksponering. Ren hverdagssæbe indeholder ikke SLS. Den er koldprocesseret, olier forsæbnet med lud. Glycerinen er stadig i sæben, i enorme mængder. Ingen syntetiske tensider, ingen lipidstripping. Den er stadig basisk, pH 9-10. Det ændrer koldprocessering ikke. Men den stripper ikke barrieren ud over pH-effekten. Og den vaskes af. Den sidder ikke i tøjet, i sengetøjet, i alt det din hud rører hele dagen, som SLS i vaskemiddel gør. Hvad kan du så gøre? Vask sjældnere. Ikke fordi du er doven, men fordi din hud har brug for tid til at genopbygge syremantlen mellem vaske. Vask med mildere midler. Sæbe renser. SLS stripper. Der er forskel. Og drop antibakteriel sæbe. Den dræber Staphylococcus epidermidis sammen med alt andet. De gode bakterier er ikke kollateralskade, de er hele forsvaret. Din hud er ikke beskidt, den kompenserer. Du vasker dit ansigt, det føles rent. 6 timer senere er det fedtet. Du vasker igen. Næste dag er det fedtet hurtigere. Du vasker oftere. Og så er vi i gang. Det hedder sebum rebound, og det er den mest udbredte hudmekanisme, som ingen taler om. Først, hvad sebum er og ikke er. Sebum er ikke snavs. Det er din huds selvproducerede beskyttelsesfilm. Talgkirtlerne producerer det for at holde huden smidig, vandtæt og beskyttet mod bakterier og miljøpåvirkninger. Problemet begynder, når du fjerner det hele. Tænk på cyklen. Du vasker med et stærkt rensemiddel, SLS-baseret ansigtsrens, scrub, micellarwater med tensider. Rensemidlet fjerner alt talg fra overfladen. Huden registrerer,
Barrieren er brudt. Vi er ubeskyttede. Talkirtlerne skruer op. De producerer mere sebum end normalt for at kompensere. Din hud føles fedtet. Du vasker igen. Og talkirtlerne skruer endnu mere op. Det er en feedback loop, og den eskalerer. Det er det samme som håret. Hvis du har læst hårserien, kender du mekanismen. SLS shampoo stripper hovedbundens talg. Hovedbunden overproducerer. Du vasker oftere, den overproducerer mere. Huden gør præcis det samme, fordi det er den samme biologi. Talkirtler, sebum, feedback loop. Og ligesom med håret, løsningen er ikke at vaske mere. Det er at vaske mindre og mildere. Fedtet hud er sjældent en tilstand. Dermatologer skelner mellem oily skin type og reactive oiliness. Det første er genetisk. Du producerer mere sebum end gennemsnittet. Det er sjældnere end industrien lader dig tro. Det andet er reaktivt. Din hud overproducerer, fordi den er blevet overvasket, overeksfolieret eller overbehandlet. Tag rensemidlet væk, og produktionen normaliserer sig over uger. Men det kræver, at du holder op med at gøre det, der forårsager problemet. Og det kræver, at du holder ud, mens huden ser fedtet ud i overgangsperioden. Så er der det usynlige problem, transepidermalt vandtab. Når barrieren er strippet, mister din hud fugt. Normalt mister huden 300-400 ml vand om dagen. En skadet barriere op til 75 gange normalt niveau. Din hud er ikke fed og tør. Den er tør, fordi den er strippet, og fed, fordi den kompenserer. Det er 2 symptomer på det samme problem. Fugtighedscreme dækker. Den erstatter de lipider, dit rensemiddel fjernede, men den løser ikke årsagen. Næste vask stripper igen, og cyklen kører. Hvad kan du gøre? Vask ansigtet med vand om morgenen. Bare vand. Din hud har ikke svedt igennem natten. Den har produceret talg. Det er meningen. Brug sæbe et sted, der hvor det er nødvendigt. Armhuler, lysken, fødder. Ikke hele kroppen. Ikke 2 gange om dagen. Og giv det tid. 2 til 4 uger, ligesom håret. Talkirtlerne skal nedregulere. Det gør de, hvis du lader dem. 6 diagnoser, 6 industrier. Samme mønster. Inden du læser videre, jeg er ikke læge, jeg er sæbemager. Det her er ikke medicinsk rådgivning. Det er en opsummering af, hvad forskningen siger med kilder, så du kan tjekke selv. Og en ærlig disclaimer. Jeg har keratosis pilaris. Det er det eneste hudproblem, jeg nogensinde har haft. Og tør hud, som er ved at være væk, efter jeg har ændret min rutine. Ingen akne, ingen eksem, ingen rosacea. Ikke som teenager, ikke under graviditet, ikke under medicinering, ikke under stress. Aldrig. Jeg kæmper ikke min egen sag her. Jeg kæmper din. Først akne. Et marked på $7,2 milliarder i 2024. Akne er ikke et snavsproblem. Det er hormonstyret, mikrobiomstyret og inflammatorisk. Tilstoppede porer, overproduktion af talg, Cutibacterium acnes, der trives i iltfattigt miljø. Der er 3 store behandlinger. Benzoylperoxid dræber bakterier med frie radikaler. Effektivt kortsigtet. Langsigtet nedbryder den lipidbarrieren, udtømmer vitamin E og C og gør huden afhængig. Stopper du, vender akne tilbage, ofte værre. Salicylsyre eksfolierer indefra. Op til 30% af brugere oplever barriereskade. Huden strippes, sebum rebound sætter ind, og det giver mere akne. Samme paradoks. Og retinol accelererer cellefornyelse. Den tidlige forbedring varer sjældent.
Efter omkring 12 måneder tilpasser huden sig, og epidermis kan blive tyndere end udgangspunktet. Aknemarkedet vokser fra 7,2 milliarder til 12,4 milliarder dollars i 2034. Prævalensen falder ikke. Purging, at huden bliver værre, før den bliver bedre, er blevet normaliseret. Din hud skriger, og de kalder det fremskridt. Så eksem, den utætte barriere, kronisk inflammatorisk. Hudbarrieren er defekt, den holder ikke fugt inde og irritanter ude. En mutation i filagrin-genet øger risikoen 3-5 gange. Uden nok filagrin får man en defekt stratum corneum, øget vandtab, tør og irritabel hud. SLS stripper ceramider, det kit, der holder hudcellerne sammen. SLS reducerer profilagrin-ekspressionen efter 6 timer. For eksemhud, der allerede har en svag barriere, er SLS benzin på bålet. Tallow-sæbe indeholder oliesyre, omkring 47%, palmitinsyre, omkring 24-28%, og stearinsyre, omkring 18-25%. Det er de samme fedtsyrer, der dominerer i humant sebum. Det er ikke et buzzword, det er biokemisk kompatibilitet. Fedtsyreprofilen matcher. En ærlig note. Direkte kliniske forsøg med tallow som topisk produkt mangler. Tusindvis af personlige beretninger. Ingen randomiserede forsøg. Det ærlige svar er, det matcher biokemisk, men vi kan ikke sige bevist. Så rosacea. Triggerne er i produkterne. Kronisk inflammatorisk. Rødme, synlige blodkar, bumser, der ligner akne, men ikke er det. 66% af rosacea-patienter rapporterer forværring af alkohol i produkter. 30% af witch hazel, 29,5% af parfume, 21% af mentol. SLS anbefales undgået. De 3 mest udbredte ingredienser i mainstream hudpleje, alkohol, parfume og SLS, er alle på listen over triggers. Produkterne, der sælges som løsning, indeholder de ingredienser, der forværrer problemet. Så keratosis pilaris, KP. 30-50% af voksne, 50-80% af teenagere. Keratinpropper i hårsækkene. Ro hud som sandpapir, typisk på overarme og lår. Det er genetisk. Filagrin-genet igen. Søskende til eksem. Scrub er det intuitive svar, og det forkerte. Fysisk eksfoliering irriterer folliklerne, det giver inflammation, og huden producerer mere keratin som reparation. Samme paradoks som overvaskning. Urea virker. Urea er en naturlig del af hudens natural moisturizing factor. 7% af den er urea. Ved 10-30% opløser den keratinpropper kemisk uden fysisk irritation. Eucerin har bygget et imperium på det, men i en base af mineralolier, silikoner og PEG-emulgatorer. Jeg har KP selv. Min tilgang. Vask sjældnere, drop scrub, brug urea. Det er ikke en kur, det er den ærlige version. Så skæl. Head and Shoulders ionin. Skæl er svampen Malassezia, der lever af sebum. Den spalter talg til frie fedtsyrer, der irriterer hovedbunden. Head and Shoulders aktive stof var zinkpyritione, fungistatisk, ikke fungicid. Den sætter svampen på pause, dræber den ikke. Stop med shampooen, og svampen vågner. Samtidig indeholder Head and Shoulders SLS. SLS stripper sebum, hovedbunden overproducerer, og det giver mere mad til svampen. Den ene hånd bekæmper svampen, den anden fodrer den. Og zinkpyritione.
Forbudt i EU siden marts 2022. Reproduktionstoksisk. Det kan skade ufødte børn. Erstatningen pyroxotolamine virker mindst lige så godt. Så hvad var pointen med zinkpyrithione i 40 år? Head & Shoulders egen hjemmeside siger, Dandruff can't be cured, only controlled. Det er ikke en advarsel, det er en forretningsmodel. Og til sidst psoriasis, over sæbens paygrade. Autoimmunt. Immunsystemet angriber raske hudceller. Accelereret celledeling. Tykke, skældende pletter. Ingen sæbe kurerer psoriasis. Den, der siger det, lyver. Men SLS, parfume og hårde tensider kan trigge flare-ups ved at forstyrre hudbarrieren. Mild, uparfumeret sæbe forværrer det i hvert fald ikke. Det er det ærlige svar. Alle 6 har det til fælles. Industrien sælger løsningen på det problem, den selv er med til at skabe, og kalder det pleje. Folk kombinerer produkter, ikke af dumhed, af logik. Hvis et produkt er godt, er 2 bedre. Hvis AHA eksfolierer og retinol fornyer, er begge sammen dobbelt effektivt. Kemi forhandler ikke. Tag det første par benzoylperoxid om morgenen og retinol om aftenen. Logikken: benzoylperoxid dræber bakterier, retinol fornyer celler, angrib akne fra 2 sider. Men kemien: benzoylperoxid genererer frie radikaler, retinol gør huden tynd og lyssensitiv. Sammen nedbryder de lipidbarrieren hurtigere, end huden kan reparere. Vandtabet stiger. Huden bliver reaktiv, rød, skællet, brændende. Og begge produkter trækker sebum rebound, når du stopper. Det er ikke 2 løsninger. Det er 2 stressorer. Det andet par, AHA og BHA dagligt. Logikken: AHA eksfolierer overfladen, BHA eksfolierer i porerne, total dækning. Men kemien: begge er syre, begge opløser bindingerne mellem hudceller. Daglig brug fjerner celler hurtigere, end huden kan erstatte dem. Stratum corneum, det yderste lag, der holder fugt inde, bliver gradvist tyndere. Huden bliver overfølsom, rød, stram. Dermatologer anbefaler maks 2-3 gange om ugen for hver. De fleste produktetiketter siger dagligt. Det tredje: rensemiddel med SLS og fugtighedscreme med hyaluron. Logikken: grundig rens og dyb fugt, det perfekte par. Men kemien: SLS stripper barrieren. Huden mister ceramider og lipider. Hyaluronsyre binder vand, men den binder det fra omgivelserne. I tør luft trækker den vand op fra dybere hudlag i stedet for fra luften. Så SLS fjerner lipidbarrieren, og hyaluron trækker fugten ud af den hud, der lige er blevet eksponeret. Det ene produkt ødelægger, det andet forværrer konsekvensen. Og begge står i den anbefalede morgenrutine. Og så er der tanken om, at flere aktive stoffer giver bedre resultat. Logikken: C-vitamin beskytter, niacinamide styrker barrieren, retinol fornyer, brug dem alle. 3 aktive stoffer, 3 fordele. Men kemien: hvert aktivt stof har sit eget optimale pH. C-vitamin kræver et pH under 3,5 for at penetrere. Niacinamide virker bedst ved pH 5-7. Retinol er pH-følsom og nedbryder sig i surt miljø. At stable dem oven på hinanden betyder, at mindst et af dem arbejder under suboptimale forhold. Og hvert lag er endnu en belastning for en barriere, der måske allerede er tynd. Og så 10-trinsrutinen. Logikken: mere dækning, flere aktive stoffer, bedre resultater. Men kemien:
Hvert produkts pH, tensider og aktive stoffer interagerer med de andre. Oil cleanser, skumrens, toner, essens, serum, ampul, sheet mask, øjencreme, fugtighedscreme, solcreme. Hvert lag ændrer hudens pH. Hvert aktivt stof konkurrerer om receptorer. Hvert tensid fjerner lidt af det forrige lag. Og 10 lag på en hud, der normalt klarer sig selv med sebum og sved, det er ikke pleje, det er overstimulering. Cosmetic Intolerance Syndrome. Hud, der er blevet allergisk over for alt, fordi den har fået for meget af alt. Dermatologer ser det oftere og oftere. Og så er der den sætning: naturlige olier tilstopper porer. Den har du hørt. Måske fra en dermatolog. Måske fra en influencer med ringlight og sponsoreret serum. Og den er baseret på en skala fra 1979, der blev testet på kaninører. Kaninører. Ikke menneskeansigter. Kaninører. Albert Kligman smurte rene ingredienser, 100% koncentration på kaninørers inderside og talte komedoner. Resultaterne blev til den komedogenik-skala fra 0 til 5, som stadig cirkulerer på blogs og i YouTube-videoer, som var det videnskab. Problemet: kaninører er langt mere følsomme end menneskehud. Forskerne opdagede ikke engang, at kaninører har naturligt forstørrede porer. Nogle resultater talte dem som komedoner. Samme stof, forskellige laboratorier, forskellige scores. I 2006 publicerede dermatolog Zoe Diana Draelos en reevaluering. Hendes konklusion: færdige produkter med komedogene ingredienser er ikke nødvendigvis komedogene. Blandingen ændrer alt. Koncentrationen ændrer alt. I 2025 bekræftede et komplet review det. Der er ingen standardiseret testmetode. Der er ingen regulering. Virksomheder kan frit skrive non-comedogenic på etiketten, uden test, uden bevis, uden konsekvens. Kokosolie scorer 4 på kaninøreskalaen. Shea butter scorer 0. Mineralolie scorer 0 til 1 og reducerer vandtab med 99%. Mineralolie tilstopper porer er en myte. Det er et af de bedst dokumenterede okklusiver i dermatologien. Og sæbe? Sæbe er wash-off. Den er på huden i sekunder. Comedogenicity-tests kører med okklusion i timer til dage. At sige, kokosolie tilstopper porer, ergo er sæbe med kokosolie komedogen, er som at sige, mel indeholder gluten, ergo er brød bagt med mel stadig rå dej. Under forsæbning omdannes fedtsyrene til sæbesalte. Den originale olie eksisterer ikke længere. Og mønstret igen. Det er det samme som i hårserien. Hvert produkt skaber behovet for det næste. SLS-rens kræver fugtighedscreme. Eksfoliering kræver reparationscreme. Retinol kræver solcreme. Kræver rensemiddel til at fjerne solcremen. Kræver fugtighedscreme, fordi rensemidlet tørrede. Og ovenpå det hele, en komedogenik-skala baseret på kaninører, der fortæller dig, at naturlige olier er farlige, mens non-comedogenic på en flaske med SLS, parfume og silikone ikke betyder noget som helst. Hvert trin er logisk i sig selv. Samlet er det en karrusel. 2 trin virker. Vask mildt, lad huden gøre resten. Det lyder for simpelt. Det er det også. Det er derfor, ingen sælger det. Din oldemor havde ikke en hudrutine. 0 trin. 0 produkter. Hun vaskede sit ansigt, måske med sæbe, måske bare med vand.
Hun smurte sig med lidt creme om vinteren, hvis huden var tør, og så gik hun videre med sin dag, uden en hudrutine. Ingen serum, ingen toner, ingen sheetmask, ingen retinol, ingen AHA, ingen eksfolierende scrub med mikroplast, ingen 12-trins hudrutine. Hendes hud havde det fint. 70 år uden hudrutine. Det daglige brusebad er kun ca. 70 år gammelt. Før 50'erne havde de færreste indendørs bruser. Folk badede ugentligt eller sjældnere. I 1800-tallet badede velhavende familier et par gange om måneden. Fattige en gang om året. Daglig vask betød ansigt og hænder med vaskefad. Mennesker levede i tusinder af år med sjælden vask. Ingen akneepidemi. Ingen skincare-industri på 198 milliarder dollars. Ingen 10-trins-rutiner. Hvad ændrede sig? Ikke biologien. Huden er den samme. Det er mængden af ting, vi gør ved den, der har ændret sig. Tænk på, hvad industrien tilføjede. Daglig brusebad førte til sæbereklamer, førte til bodywash med SLS, førte til tør hud, førte til fugtighedscreme, førte til flere ingredienser, førte til reaktiv hud, førte til specialprodukter, førte til endnu flere ingredienser, førte til endnu mere reaktiv hud. Hvert årti tilføjede et lag. Hvert lag skabte et problem. Hvert problem skabte et marked. I 1920'erne var der sæbe, i 50'erne kom shampoo og bodywash, i 80'erne kom anti-aging, i 2000'erne kom serum og essens, i 10'erne kom 10-trins-rutinen. I 20'erne begyndte dermatologer at advare mod det hele. Det tog 100 år at bygge karusellen, og nu begynder eksperterne at sige, stig af. Din hud har ikke brug for en hudrutine. Stratum corneum, det yderste lag, kræver 2 ting. Lipider, altså fedtstoffer, og vand. Lipiderne holder vand inde. Vandet holder huden smidig. Din krop producerer begge dele. Sebum fra talgkirtlerne, sved fra svedkirtlerne. Natural Moisturizing Factor fra keratincellernes nedbrydning. Huden er et selvregulerende system. Det har fungeret i 100.000 af år uden intervention. Det kræver kun, at du lader den gøre sit job, og at du stopper med at fjerne det, den producerer. Hvad gør vi så og ikke? Ren Hverdag sælger ikke en kur. Vi sælger et fravalg. Fravalget af SLS. Fravalget af parfume. Fravalget af silikone. Fravalget af konserveringsmidler. Fravalget af 14 ingredienser, du ikke kan udtale. Vores sæbe har 5-6 ingredienser. Du kan læse dem alle. Du ved, hvad de er, og du ved, hvad der ikke er i den, fordi det, der ikke er der, er hele pointen. Vi kurerer ingenting. Vi lover ingenting. Vi lader bare være med at gøre det værre. Det er det kedeligste brand statement i verden, og det er det ærligste. Brug tiden på noget andet. Min oldemor brugte ikke 20 minutter foran spejlet. Hun brugte dem på noget, hun synes var vigtigere. Jeg bader ikke hver eneste dag. Jeg gider ikke scrub. Jeg gider ikke 7 lag. Jeg har prøvet. Jeg opgav. Min hud is on its own, og den har det fint. Det er ikke dovenskab. Det er tillid til, at kroppen ved, hvad den laver. Tak fordi du læste med. Alle 6 indlæg. Du behøver ikke gøre noget. Du behøver ikke købe noget. Du ved nu, hvad du ved. Og din mormor ville nikke.